Ja, jeg vil så vise, hvordan jeg har lavet mit 3D-modellering. Og det her program, jeg har brugt, det hedder Pymol, som så kan lave de her 3D-modelleringer af Base One. Og det er connected til proteindatabanken, så der vil jeg først lige gå ind og finde det molekyle, jeg vil bruge. Her. Som du kan se, så er det Base One med inhibiton, som jeg også har analyseret i min opgave. Og vi bruger så det her ID. Ja. Vi skriver fetch 4x7i. Så kommer Base One inhibiton frem her. Så skal vi lige til at starte med tilføje hydrogenatomer. Sådan. Så gemmer vi den lige. Og så skal vi have inhibitoren frem i det aktive site, og det gør vi ved at skrive select inhi, kommer ræsen, og så går vi ind og finder inhibitoren her, og den har ID 3YS. Skriver vi her. Så skal vi se her inhibitoren. Så skriver vi show sticks, komma inhi, og for at farve dem, vi skriver color forest inhi. Så nu er det farvet. Nu kan man så se her inhibitoren, og vi kan zoome ind. Her. Og ja, der er jo to, fordi at det er sådan i Base Ones kode i proteinbanken. Her at det er en asymmetrisk. Men ja, de er præcis ens. Så nu har vi fundet inhibitoren, og så skriver vi create prtn Ja, jeg vil nu vise, hvordan jeg er kommet frem til de 3D billeder og opbygning af de 3D molekyler, både med Base One og inhibitoren. Og det har jeg gjort ved at bruge det her program, der hedder Pymol. Og så Pymol er jo delt op i to, hvor det her, det er hvor 3D modelleringen foregår, og herop skriver man de ting, der skal foregå. Så allerførst skal vi jo have Base One inhibitoren og Base One ind i programmet her, og det gør vi ved at gå ind på proteindatabanken, som Pymol er knyttet til. Og her har jeg fundet den frem. Der kan vi se, at ID for det her Base One med inhibitoren YL2886721, som også er blevet beskrevet i opgaven, den har ID
4x7i. Det går vi ind og skriver fetch 4x7i. Så skulle den gerne komme frem her. Så vi base 1 med inhibitoren i, og vi går herover for at tilføje hydrogener, da vi kommer til at bruge det senere med at finde hydrogenbindinger. Yes. Kan vi se, der kommer lidt hvide hydrogenatomer rundt omkring. Så går vi op og gemmer denne her. Nu skal vi så have inhibitoren frem og få den valgt, og det gør vi ved at skrive select inhi, basen. Så går vi her ind i protein databanken igen og går ned og finder her, der har vi inhibitoren, og der bruger vi 3YS som ID. Så skriver vi her 3YS, og så er den så fremme her, og der er to mærkninger her, fordi det er en symmetrisk molekyle, at de har lavet det inde i proteinbanken, men det er helt ens, det der foregår begge steder. Kan vi skrive show sticks, inhi, og vi kan farve det. Sådan. Og her ser vi så inhibitoren til base 1. Nu skal vi jo gerne kunne farve den efter hvilke atomer der er. Eksempel her, så bliver carbonatomerne grønne og hydrogen hvide. Og vi ser her, at svovl det bliver gult, og nitrogen bliver blåt, og oxygen bliver rødt, og lyseblåt det bliver fluor. Yes. Så vil vi jo gerne have den her inhibitor ind i base 1's active site. Det gør vi ved at skrive create PRTN, chain A, B, show surface PRTN. Så kommer den frem her. Den her kan vi så også farve, så det bliver mere overskueligt. Vi kan for eksempel farve den grå. Sådan her. Og så kan vi se inhibitoren her, hvis vi zoomer ind i det active site inhibitoren. For at man kan se, at der er noget, der er dækket her, så kan man gøre det lidt gennemsigtigt ved at skrive set transparency, 0,5 for eksempel. Så kan man så se her, at det går igennem. Man kan se, inhibitoren i base 1's active site. Og så kan man også for de aminosyrer, der er i det active site, og som kan binde inhibitoren, det kan man også få frem ved at skrive select active, resi
Og vi kan for eksempel vælge 32 aminosyre ASP32 og 228. Så ud fra det litteratur jeg læst, er der også 71, 13, og man kan så, der er en del aminosyre, som kan binde sig til inhibitoren i det aktive site, så vi nøjes bare med de her 4. Igen kan man skrive show sticks, active. Nu kan vi så se, at det kommer frem her. Ja, hvis vi sætter transparency til 0, kan man så se her, at det er en store molekyl her af inhibitoren, og så er det de nærliggende aminosyre, som binder sig til. Man kan klikke på dem, så kommer der frem her, hvilke aminosyre der er tale om. Her er det ASP32, der er blevet markeret her. Ja. For at kunne måle hydrogenbindingerne, for eksempel, kan man gå op i Wizard, Measurement, og så for eksempel vælge for H-atomer på nitrogen her på inhibitoren, og så ned til aminosyren. Kan man klikke på de 2 atomer, og så se, at der er en afstand på 1,8, hvilket er et rimelig kort afstand. Så der bliver muligvis dannet hydrogenbinding. Så kan man se her, okay, der er længere afstand herfra til hertil, så derfor må den kunne binde sig til den med kortest afstand. Sådan kan man fortsætte med at finde hydrogenbindinger mellem de her. Den kan ikke vise hydrofonvekselvirkning, men det er jeg også kommet ind på i opgaven. Så det var hvordan jeg er kommet frem til min modellering og til hvordan man modellerer i 3D ved hjælp af Pymol. Yes.